This video was produced with a contribution from the live program of the European Union. Velkommen til Bognæs ved Roskilde Fjord. I dag skal jeg fortælle noget om eremitten, og så skal jeg fortælle om de indsatser, der er i Life Open Woods, som er målrettet den her bille. Eremitten, den er en af vores største biller. Den er cirka 3 cm som voksen og sortbrun glinsende på oversiden. Den lever inde i hulheder. Derinde der lever den af det smuld, som er inde i træet. Den lever størstedelen af sit liv som larve. Den er cirka 3 år om at forvandle sig fra larve til voksen individ. Og når den så har forvandlet sig til voksen, så lever den cirka kun en måned. I løbet af den måned så parer den sig, og hunnerne lægger æg. Det voksne individ af billen bevæger sig ikke særlig langt væk fra levetræet. Ofte flyver de ikke mere end 100 meter hen til et andet træ, hvor hunnen så lægger sine æg inde i en ny hulhed. Det betyder, at arten har en meget kort spredningsafstand og er meget afhængig af, at der hele tiden opstår nogle nye levetræer. Grunden til, at eremit er så sjælden, det er simpelthen, fordi den mangler levesteder i de danske skove. Så noget af det, vi gør her i Life Open Woods, det er, at vi prøver at arbejde med sådan nogle her. Det er en muldkasse, som skal efterligne et stort hult træ. Muldkasserne, dem har vi produceret efter en svensk model. De er cirka 2 meter høje, og vi fylder dem med egesavsmuld, blade og en lille smule vand. Og inde i kasserne skaber vi så det smuld, som eremitterne de gerne vil leve inde i. Kasserne dem har vi sat op i nærheden af de eksisterende levetræer, altså træer, som vi ved, der er eremit i. Det er et form for forsøg på at se, om eremitterne de vil flytte ind i de her muldkasser. Men der er også mange andre arter af insekter, som har gavn af de her kasser og flytter ind i kasserne efter relativt kort tid. Hvis muldkasserne de viser sig at være en succes, og eremitterne de gerne vil flytte ind i dem, så kan det være et perspektiv i forhold til at redde nogle af de små bestande, vi har i Danmark, som er lige ved at uddø. Fordi vi på den her måde kan lave et levested til dem på meget kort tid. I Life Open Woods arbejder vi også med andre indsatser for eremitten. Det er meget vigtigt for os at arbejde i forskellige tidshorisonter. Muldkasserne de er en her og nu lav et nyt levested for eremitten, men nogle af de andre indsatser arbejder på en noget længere bane. I projektet arbejder vi også med lysstilling af træer, og det gør vi for at forbedre de eksisterende levesteder. Udover lysstilling så arbejder vi også med veteranisering, det vil sige, at vi prøver at forkorte deres aldringsproces. En anden ting, vi arbejder med, det er tynding af egebevoksninger, og så dermed sørge for at skabe træer, som kan blive store og hule over en længere tidsperiode. Og så arbejder vi med en sidste ting, og det er nemlig at sikre en helt ny generation af egetræer ved indplantning af egetræer. Og på den måde så får vi skabt over en længere tidshorisont en masse levesteder til eremitten. Eremitten den er ikke kun sjælden i Danmark, den er sjælden i hele Europa. Derfor er den på Habitatdirektivets bilag 2, og det betyder, at vi har en særlig forpligtelse for at udpege nogle områder, hvor vi beskytter dem, Natura 2000-områder. Miljøstyrelsen er med i Life Open Woods som skovlovsmyndighed. Det er os, der skal sikre, at indsatserne i de private skove, i de private Natura 2000-områder, at de bliver gennemført. Det er ikke alle steder, hvor eremitten har det lige så godt som her på Bognæs. Nogle steder er der kun nogle få levetræer tilbage, som huser eremit. Derfor har vi i Life Open Woods indgået et samarbejde med Københavns Zoologiske Have om, at de kan udgøre en form for ambulancetjeneste, hvis et af de her levetræer de bryder sammen eller vælter i en storm. Så kan de køre ud, indsamle larver og inde i Zoologisk Have huse en spejlbestand, indtil de er klar til at blive sat ud igen på lokaliteten.
Københavns Zoologiske Have er specialister i at opdrætte torbister, som eremitten også er. Nu har vi så sat de her muldkasser op, og i slutningen af projektet vil vi åbne kasserne og finde ud af, om eremit så er flyttet ind i kasserne, hvor mange af kasserne, der er blevet koloniseret, og resultaterne, det vil vi sammenskrive i en rapport.